Hej, velkommen tilbage til din daglige sproglige træning. I denne video siger du 100 danske sætninger, som du har brug for hver dag. Disse sætninger er perfekte for begyndere. Jeg siger en sætning, og du gentager. Jeg siger hver sætning 2 gange. Tænd underteksterne for at forstå alting bedre. Er du klar? Hej, mit navn er Mikkel. Hej, mit navn er Mikkel. Jeg kommer oprindeligt fra Spanien. Jeg kommer oprindeligt fra Spanien. Jeg bor nu i Danmark. Jeg bor nu i Danmark. Jeg lærer dansk hver dag. Jeg lærer dansk hver dag. Jeg hører gerne musik. Jeg hører gerne musik. Jeg arbejder fra mandag til fredag. Jeg arbejder fra mandag til fredag. Jeg forstår dansk. Jeg forstår dansk. Min familie bor i Barcelona. Min familie bor i Barcelona. Min familie bor i centrum. Min familie bor i centrum. Jeg er vokset op i Barcelona. Jeg er vokset op i Barcelona. Jeg har en bror og en søster. Jeg har en bror og en søster. Min bror er yngre, og min søster er ældre. Min bror er yngre, og min søster er ældre. Min bror er 40 år gammel. Min bror er 40 år gammel. Min bror arbejder med marketing. Min bror arbejder med marketing. Min far er landmand. Min far er landmand. Min far arbejder hver dag. Min far arbejder hver dag. Mine forældre er skilt. Mine forældre er skilt. Min mor arbejder i et supermarked. Min mor arbejder i et supermarked. Min mor er glad. Min mor er glad. Min bedstemor er desværre død. Min bedstemor er desværre død. Min bedstefar går på markedet hver dag. Min bedstefar går på markedet hver dag. Jeg har boet i Danmark i 5 år. Jeg har boet i Danmark i 5 år. Jeg har mange mål i livet. Jeg har mange mål i livet. Jeg elsker at rejse. Jeg elsker at rejse. Næste år vil jeg gerne rejse jorden rundt. Næste år vil jeg gerne rejse jorden rundt. Jeg vil gerne rejse til Peru, Amerika og Australien. Jeg vil gerne rejse til Peru, Amerika og Australien. Jeg sparer penge hver dag. Jeg sparer penge hver dag. Jeg spiller gerne guitar. Jeg spiller gerne guitar.
I weekenden mødes jeg med venner. I weekenden mødes jeg med venner. Jeg bor i en lille lejlighed. Jeg bor i en lille lejlighed. Min kæreste bor i en stor lejlighed. Min kæreste bor i en stor lejlighed. Min lejlighed er billig. Min lejlighed er billig. Vi er et lykkeligt par. Vi er et lykkeligt par. Vi har været gift i 2 år. Vi har været gift i 2 år. Min kæreste er gravid. Min kæreste er gravid. Jeg bliver far. Jeg bliver far. Jeg har mange venner i København. Jeg har mange venner i København. Jeg ser gerne gyserfilm. Jeg ser gerne gyserfilm. Jeg kan ikke lide brætspil. Jeg kan ikke lide brætspil. Hver onsdag spiller jeg basketball. Hver onsdag så spiller jeg basketball. Hver søndag går jeg i kirke. Hver søndag går jeg i kirke. En gang om året står jeg på ski. En gang om året står jeg på ski. Jeg vander mine planter hver dag. Jeg vander mine planter hver dag. Jeg har mange venner i København. Jeg tilbringer gerne tid med mine venner. Jeg tilbringer gerne tid med mine venner. Nogle gange så går jeg i byen. Nogle gange går jeg i byen. Men jeg er helst hjemme. Men jeg er helst hjemme. Mit arbejde er nogle gange stressende. Mit arbejde er nogle gange stressende. Nogle gange så er jeg træt. Nogle gange er jeg træt. Men mit arbejde er sjovt. Men mit arbejde er sjovt. Jeg arbejder gerne med mennesker. Jeg arbejder gerne med mennesker. Mine elever er kloge. Mine elever er kloge. Jeg står op hver dag klokken 6. Jeg står op hver dag klokken 6. Jeg spiser morgenmad hver morgen. Jeg spiser morgenmad hver morgen. Om morgenen spiser jeg brød og drikker kaffe. Om morgenen spiser jeg brød og drikker kaffe. Min krop er sund. Min krop er sund. Jeg ryger ikke cigaretter. Jeg ryger ikke cigaretter. Jeg drikker kun lidt alkohol. Jeg drikker kun lidt alkohol. Jeg spiser meget frugt og grøntsager. Jeg spiser meget frugt og grøntsager. Jeg skriver hver dag 5 danske sætninger.
Jeg skriver hver dag 5 danske sætninger. Så føler jeg mig mere vågen. Så føler jeg mig mere vågen. Om aftenen går jeg i seng. Om aftenen går jeg i seng. Min seng er behagelig. Min seng er behagelig. Jeg elsker at sove. Jeg elsker at sove. Om natten har jeg mange drømme. Om natten har jeg mange drømme. I dag er det koldt. I dag er det koldt. I dag er himlen grå. I dag er himlen grå. Vejret er skiftende i dag. Vejren er skiftende i dag. Jeg åbner vinduet. Jeg åbner vinduet. I går skinnede solen. I går skinnede solen. I morgen vil det regne. I morgen vil det regne. Jeg er sulten. Jeg er sulten. Jeg kigger på min mobil. Jeg kigger på min mobil. Jeg tænker på min familie. Jeg tænker på min familie. Jeg savner min familie. Jeg savner min familie. Jeg hører musik i baggrunden. Jeg hører musik i baggrunden. Musikken gør mig rolig. Musikken gør mig rolig. Nogle gange er jeg eftertænksom. Nogle gange er jeg eftertænksom. Nogle gange er jeg meget motiveret. Nogle gange er jeg meget motiveret. Jeg er i godt humør i dag. Jeg er i godt humør i dag. I går var jeg trist. I går var jeg trist. Jeg havde en dejlig barndom. Jeg havde en dejlig barndom. Jeg elsker at cykle. Jeg elsker at cykle. Jeg tager gerne ind til byen for at shoppe. Jeg tager gerne ind til byen for at shoppe. Jeg kan ikke lide, når byen er fuld. Jeg kan ikke lide det, når byen er fuld. Jeg taler dansk hver dag i byen. Jeg taler dansk hver dag i byen. Jeg går på et sprogkursus. Jeg går på et sprogkursus. Jeg drikker gerne te om morgenen. Jeg drikker gerne te om morgenen. Jeg tager ofte metroen. Jeg tager ofte metroen. Nogle gange så kommer jeg for sent. Nogle gange så kommer jeg for sent. Jeg venter ved stoppestedet. Jeg venter ved stoppestedet. Jeg køber gerne frisk brød.
Jeg køber gerne frisk brød. Jeg taler i telefon med en ven. Jeg taler i telefon med en ven. Jeg skriver en kort besked. Jeg skriver en kort besked. Jeg forstår ikke alt med det samme. Jeg forstår ikke alt med det samme. Jeg spørger en gang til. Jeg spørger en gang til. Jeg tager noter. Jeg tager noter. Jeg planlægger min næste dag. Jeg planlægger min næste dag. Super godt klaret, og tak fordi du talte med helt til slut. Du har i dag øvet mange vigtige danske sætninger og talt aktivt. På den måde bliver du mere sikker hver dag. Hvis videoen har hjulpet dig, bliver jeg glad for et like. Skriv gerne en kommentar og fortæl mig, hvilke sætninger var lette eller svære for dig. Abonner på kanalen, så vi kan fortsætte med at øve dansk sammen. Vi ses i næste video, og bliv ved!